Someone's been since you got hurt, and as he's pulling out, he saw us like in the tire. What does he say? Stop. Ahmed, mute your fucking shit. Noyo. Anytime you meet her, she come through. Turn on the lights. I'm looking for her. Hvad er det for nogle noob-kills, du får derovre? Oh my god. Så du det der? Jeg så det godt. Really, nigga? Oh my. På taget. Jeg har det oppe. Pick up. På mig, ET. Han er 70 liv. Død. Nice. Der er en til. Hvad er det, du skyder? John skyder. Han er lige her. Lad os lige loot helt salty, bro. Eller måske der bliver loot. This nigga is trash! Det lyder meget som AI's. Ja, altså hvis de bare skyder og bare ikke får nogen, så er det... Du stoppede skuddet. Nej, det er ikke. Det må være AI. Eller hvad? Okay, ja. Hey there friend 81, ja. Nice. Sygt meget AI. Okay, bro. Vent, I skal lige rate min guy her. Vent lige. Jeg kan ikke lide, at jeg er selv herovre. Ja. Okay, men det kommer i hvert fald ikke på video, what the fuck. Han er luk, nej, det er det ikke. Oh my god, man. De gør pisse ondt. De bliver skudt fra begge sider, 100%. Okay, jeg vil faktisk gerne have haft sniperen lige nu, faktisk. Jeg bliver snappet herfra. Oh my god. Du blev ikke ramt, gjorde du? Nej. Hvad? Hvordan ramte det ikke? What the fuck? Hvordan skifter jeg match? Det er ikke. This nigga! Det ved jeg ikke. Jeg tror det koster en points. 31. Okay, ham der har ikke shield. Han har ikke shield. Nej, ikke. Nå! Shit. Jeg bygger bare. 62 headshot. Han redder. Der står en bag et træ derovre. Ja, skyd op. Nice. Han dør. Jeg ikke. Nice. Godt gjort. Fuck, jeg troede jeg havde fået ham. Jeg blev snipet. Der var en til. Han blev røget af zonen. Byg op. Ja. Kom med nogle grenades. Sniper. Der er nogle nades her, 6 nades, jeg tager dem. Judge, jeg tror det var en modstander, der blev. Så tager du mig. Ja. Han pusher. To. John bliver pushet. Shit. Så er der en til venstre. Fuck's sake. Hvorfor skal du danse? Fordi jeg går til partdans, man. Bro. Så skal vi også skynde os. Go. Go! Sådan, hvorfor? Ahmed. Der kommer et tidspunkt i livet, hvor man bliver nødt til at tænke på, at der er andre ting end Fortnite dubs og jiggle animations. Nej. Come on, guys. Så hvad synes du om en low taper fade? Kig lige på dig selv, så bare sådan... Du sidder og klapper dine hænder, som om det er fucking sjovt eller sådan noget. Grown ass man, der snart rammer 30. 30? Du er legit ung status, altså hvad fuck snakker du om? Giv mig lige, hvor langt er det? Giv mig 12 dage nu. Du er legit 22. I'm going insane. John, kan du lige finish the last? Ja. Jeg siger bare, jeg er ikke død endnu. Okay, man, jeg skal lige loot det her. Jeg skal lige drikke min big pot. Big party. Fuck sake. Nu bliver jeg fucking nated, man.
Jeg kommer fra siden, jeg Og kommer fra siden. de misser alt, og de misser alt. Give a nigga a break. Fuck. Yes. Give a nigga a break. How much more can I take? Misser alt, og de misser alt. Give a nigga a break. Flæk. Okay, one shot, okay. Fuck, jeg blev dog water. Okay. Okay. Okay, damn. Jeg tror jeg var full shield. Oh. Jo! Øj! For helvede. Det var fandme bolde af alle sider. Oh my god! Oh, back. Nej, jeg kan ikke bygge! Oh my god, jeg havde ikke nogen mat. Nu er min kæreste faktisk kører. Nå, jeg kan måske nå at være med i sådan 5 minutter eller et. Hvad skal det betyde? Jeg kan... Virkelig sjov, hva'? Stop af. Det er sådan virkelig autism. Jod, hvad fuck laver du? Jod. Hvad? Spiller vi mere Fortnite i aften? Det kan godt. Nej, det tror jeg ikke. Altså, jeg kan godt duo, hvis det er. Altså, jeg skal ikke træne alligevel. Jeg er fucking syg. Yo. Bro, det er mega fried. Droppede den lige der. Damn, du er hella sick, bro. And that's what I'm saying. That shit sucks. Oh! Deku Bob Dum, Deku Bob Dum, oi! Oh my god. What has the night is shining armor in your movie? Shut your lame ass up, man. Yeah, bro. Gala eller 8000 V-Bucks? Oh, okay. Vent lige, ja, true. Det koster 50 kroner for 1000 V-Bucks. Where we landed at? Fuck's sake, man. Jeg blev... Where we landed at? Vent, hvem fik du? Jeg ved ikke. Fik en eller anden rando her. Bro, det har 3 står i vejen. Der er noget, der pusher. Oh, fuck! What the... Der vi blev pushet, though. Keep it. Nej. Stick it. Nej! Bro, kig på hans navn. Hvad står der? Riz Sigma Male.